Hej og velkommen til C#-serien 25. del hos nemprogrammering.dk. Lommeregner part 2. I den sidste eller i sidste video, der lavede vi vores lommeregner applikation, så den så sådan her ud. Vi fik lavet tekstfelterne og nogle knapper, som der ikke virker. Det vi skal i den her video, det er for de her knapper til at virke. Nu skal vi begynde at bruge den her anden fil, vores saml.cs. Det som den er, det er, det er koden bag vores view. Bruger man noget, der hedder Model View Controller mønstret, så vil denne her være vores controller, og det her, det er vores view. Det betyder, at den ligesom kontrollerer vores view. Altså, at når der bliver trykket på en knap, jamen så er det controlleren, altså denne her fil, der skal ligesom tage sig af håndteringen af det. Så hvordan gør vi sådan, at vi kan reagere, når der sker noget med en knap? Det vi har lavet her, det er jo ikke så meget programmering, det er jo faktisk bare noget drag and drop og noget design. Der er ikke så meget programmering i det. Men det kommer lige så snart, vi skal til at lave funktionalitet som nu. Jeg vil godt have, bare som en start, at når jeg klikker på den her knap, så får jeg lige en udskrift et eller andet sted, så jeg bare lige kan se, at det virker. Så det jeg ønsker, det er, at den her knap altså skal kalde en metode, fordi det er jo sådan, vi arbejder i objektorienteret programmering. Vi har jo at det her med, at ting de kalder metoder, og så kan vi lave ting i metoder. I den her fil, der har vi kun én metode nu. Det er den her public main window, som altså er en constructor til den her main window klasse. Og den kalder en initialized component, som er noget, vi nedarver fra window klassen. Det betyder altså, at hvis vi skal lave nogle setup ting, så kan vi altså lave det ind i den her constructor, fordi den bliver udført lige så snart vores program åbner. Og for den her til at kalde noget kode, det er rigtig nemt. Jeg tager bare og dobbeltklikker på denne her knap. Dobbeltklikker jeg på den, så kan vi se, at der er blevet oprettet en metode til mig. En privat metode, der returnerer void, som hedder buttonClick og tager to parametre. Den tager noget object, og den tager noget rootedEventArgs. RootedEventArgs, det er en eller anden klasse, lavet af Microsoft, som der kan håndtere events. Object, det er den største klasse i C#. Det er den klasse, som alle klasser faktisk nedarver af. Så når vi laver en klasse, for eksempel vi laver en furniture-klasse, jamen så nedarver den helt automatisk fra object, fordi object den repræsenterer nogle standard ting, der ligesom skal til, før at det her det virker. Så det er en ting, som, eller ja, et objekt, eller en klasse hedder det, som alle vores subklasser nedarver fra helt automatisk. Så når der står, vi altså får et object med herind, som hedder sender, så betyder det faktisk bare, at den, som der bliver klikket på, altså i det her tilfælde, den her plus-knap, det vil blive repræsenteret som sender. Og den er som objekt, fordi at det er det, der står ved alle sammen. Fordi den ved ikke, om det er en knap, eller om det er en drop-down, eller en tabel, der bliver klikket på. Den ved bare, at der er blevet klikket på noget, og så skal vi selv finde ud af, hvad det er. Det skal vi ikke beskæftige os med, fordi vi ved, ligesom at det er en knap. Men der er de to parametre, og de kommer ind helt automatisk, når vi dobbeltklikker på vores knap. Den hedder buttonClick. Ikke lige så godt navn. Altså, så jo, altså vi klikker på en knap, det er fair nok. Men hvad så, når vi klikker på de andre? Hedder den så bare buttonClick 2 og buttonClick 3? Ikke det fedeste navn, så det vil jeg godt lave om. Så jeg markerer bare det her og skriver addition buttonClicked. Der er sådan en rød streg hernede, så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan enten hover over den her og få vist den her lille boks, eller jeg kan trykke kontrol, punktum, og så får jeg den her menu ud. Så er der en, der hedder rename button click to addition button clicked. Og den skal jeg lige få trykket på, fordi at så er den her blevet renamed, så det vil sige, at alle, der brugte det gamle navn, nu bruger det her navn i stedet for. Jeg er nødt til at gøre det på den måde, fordi hvis jeg bare ændrer navnet uden at rename det på den måde, så ved knappen ikke mere, hvad den metode hedder, som den skal kalde. Så derfor er det meget vigtigt, at vi gør det. Men nu kan vi se, at den hedder addition, så jeg ved, at det er addition, der er blevet klikket på, altså plus-knappen. Og det er button clicked. Det har jeg lavet med sådan et underscore imellem, fordi så ved jeg, at den her metode bliver kaldt, når vi klikker, altså når den her knap, det kan jeg også se, der jeg kan se, det er en knap, der er blevet klikket på, og det er addition-knappen. Så det er et rigtig fint navn til sådan en metode, synes jeg. Den viser, hvem det er, der kalder den her button, hvad der sker, når den bliver kaldt, den bliver klikket, og hvad den gør.
Jeg laver bare en ganske almindelig console.writeline i den her metode, og kalder den clicked plus. Så det jeg forventer, der sker nu, det er, at når jeg trykker på min plus-knap, så får jeg udskrevet det her. Så lad os da prøve det. Jeg trykker plus, og der sker ingenting. Jeg lukker ned igen, og så kan jeg lige pludselig se, der er sket noget alligevel. Der står der klikt her en masse gange. Okay, lad os lige prøve at køre igen. Aha. Læg mærke til de tabs, vi har hernede. En hedder Locals, og en hedder Callstack. Det er meget vigtigt, at vi ikke forvirrer dem med vores output, som kommer lige snart vi lukker den her. Den står her. Så det vi skal, det er, at vi skal altså vise vores output, mens vi kører vores program. Oppe i View er der en, der hedder Output, vi kan klikke på, og så får vi vist den her nede i hjørnet. Så nu får vi altså vist vores output. Det er outputtet fra programmet af. Så når vi nu klikker på plus-knappen, så kan vi se, at der står klikt plus hernede i konsollen. Og for hver gang vi klikker, der kommer der selvfølgelig en udskrift. Jamen fint, så ved vi, at det virker. Det var da rigtig nemt. Så skal vi jo faktisk bare have lavet det samme ved de andre knapper. Jeg dobbeltklikker på minus. Jeg renamer til subtraction. Button. Klikt. Kontrol. Punktum. Og rename. Den laver en udskrift, der faktisk bare er main til den her, hvor vi så bare siger klikt minus i stedet for. Jeg dobbeltklikker igen på gange. Multiplication. Button. Klikt. Og renamer den. Og siger, at vi nu klikkede på gange. Jeg dobbeltklikker på division. Division. Button. Klikt. Kontrol punktum. Renamer. Og siger division. Nu har jeg altså linket alle fire knapper sammen med hver deres metode over i den her samle.cs-fil. Så når jeg nu kører det her, kigger lige ned og er sikker på, at jeg kan se mit output her. Det kan jeg fint. Jeg klikker plus. Klik plus står der dernede. Minus. Klik minus. Gange. Klik gange. Og division. Klik division. Så nu ved jeg altså, at at hver metode, eller hver knap, ligesom kalder dens egen metode, og så kan jeg så begynde at håndtere ting i den pågældende metode. Det jeg egentlig skal have gjort, det er, at jeg for eksempel skriver 1 her og 2 her, klik plus, jamen så skal jeg ligesom få fat i de her værdier, for ligesom at lave en udregning. Jeg går ind i min saml her, og jeg skal lave en eller anden addition, så det er et eller andet med, at jeg skal have en int x for eksempel, og en int y, og så skal jeg lave noget int z, er lige med x plus y. Så altså x, det kan vi sige, det er den første her. Vi kan også bare kalde den for first input. Det er måske lidt bedre, og så kan vi kalde den her for second input. Og så kan vi kalde den for results. Det er måske lidt bedre navn. First input og second input. Okay, så i denne her variabel skal jeg altså have det første input, og i denne her den næste. Men hvordan kan jeg få fat i det? Hvordan kan jeg få den værdi, der står inde i det her tekstfelt? Det jeg skal gøre, det er, at jeg skal gøre tekstfeltet synligt for min kode. Og det er meget nemt. Jeg markerer tekstfeltet, og så hernede i properties, der er der en helt øverst, der hedder name. Her står der no name, så jeg giver den bare et navn. First input textbox. Nu har jeg givet den et navn, og jeg giver tilsvarende det andet her et navn. Den hedder så bare, i stedet for first, så hedder den second input textbox. Jeg har nu givet begge mine tekstfelter et navn, og det betyder, at jeg nu kan se dem over i min kode. Det navn, jeg har givet dem, det er det navn, jeg bare kan bruge direkte. Så jeg ønsker at sætte den her i lige med. Vi kan se, lige snart jeg begynder at skrive, så står der first input textbox. Fedt! Den her first input textbox, det er et objekt, der repræsenterer en tekstboks. Så nemt er det faktisk.
Den tekstboks den bliver omregnet til at være et objekt, og så er det denne her, der repræsenterer den. Husk, at når vi har objekter, så kan vi jo kalde ting på dem. Men lad os lige prøve at udkommentere det her først. Inden vi begynder at lave en egentlig operation, så lad os bare lige se, hvad det er, vi har testet ind. Så jeg laver en ekstra write line her. Console.write line, og så vil jeg gerne skrive first input textbox ud. Men det er ikke helt det, jeg vil. Det er ikke selve tekstboksen, jeg vil printe ud jo. Altså, den indeholder jo meget. Den indeholder jo, hvor høj den er, og hvad fontstørrelsen er, og så mange forskellige ting. Jeg ønsker at få fat i teksten. Det var den, vi ændrede hernede, altså tekst. Og derfor ved jeg, at den property, altså den instansvariabel på det her tekstfelt, den hedder altså tekst. Fordi når jeg skriver noget i den, så er det jo det, der kommer til at stå derinde. Så derfor ved jeg, at det, der står herinde, det er altså tekst. Så jeg kan gå ind, og så kan jeg spørge det her tekstfelt. .text. Bum. Så spørger jeg den direkte om dens tekst. Kører jeg det her, så kan jeg prøve at taste 12 ind her. Trykke plus. Og vi kan se, der nu står hernede, at jeg klikkede på plus. Og der står også 12. Så nu har jeg simpelthen fået fat i teksten fra mit tekstfelt. På tilsvarende vis, der kan jeg bare lige gøre det med secondInput.text. Jeg kører igen, og nu kan jeg skrive 2 og 2, eller 2 og 5. Så står der klik plus og 2 og 5. Så nu har jeg altså fået fat i teksten. Jamen det er jo super fint. Sådan her starter man tit ud. Man starter tit med at lave nogle udskrifter, og så ligesom for at se, at det virker, og man har rigtige værdier, så vi ved, at det er den rigtige klap, der bliver klikket på, og at vi har de rigtige værdier. Og når vi har det, så kan vi hoppe ned til det her, hvor vi faktisk begynder at arbejde med det. Kan jeg så bare skrive, first input skal jeg lige med tekst? Nej, det kan jeg ikke. Og der står, den cannot implicitly convert type string to int. Og det er fordi, den her text property, det er en string. Og det her, det er en int. Så det virker ikke helt her. Det jeg er nødt til, det er jeg er nødt til at omdanne fra en string til en int. Det kan man godt, og det er et fænomen, der hedder at parse. Så jeg ønsker at parse fra en string til en int. Så det der står her på mit first input tekstfelt, på den text property, det skal laves fra den string, det nu er, til en int, så jeg kan lave en operation med det hernede. For at gøre det, så skal jeg skrive int.parse. Der er en metode, der vil klare det for mig, som der er indbygget i C#. Jeg laver nogle parenteser, og det jeg så kan gøre, det er imellem parenteserne, der kan jeg skrive firstinputtextbox.text. Det som den vil gøre, vi kan se, det er en parse-metode. Det vil sige, at den laver noget om til noget andet. Det, den laver om, det er det, der står mellem parenteserne, så det er den her tekst. Og det, som den laver det om til, det er en int. På tilsvarende måde skal jeg bare gøre det ved second og sætte den i lige med int.parse. Og så have secondInputBox.text. Så nu har jeg altså sat værdierne ind både i first og second, og jeg kan lave den her nye result-variable, som har resultatet R plus den sammen. Og så lave en write line, result is, og så plus result. Lad os prøve at køre det her så. 3 og 2. 3 plus 2 skulle gerne være 5. Jeg klikkede på plus, og result is 5. Jeg kan lave det om til 15. Nu er det 17. Nu er det 37. Nu er det 8. De spiller bare. Nu har jeg lavet en lommeregner, der faktisk kan plus 2 tal sammen. Og vel at mærke, at du udskriver det i en konsol. Så vi mangler lige lidt arbejde endnu. Men det skal vi nok få noget. Vi har lært rigtig meget i den her video. Vi har lært, at man kan parse en ting, altså lave en string om til en int, ved at kalde den her parse-metode. Vi har lært, at vi ved at name vores felter herinde, altså kan få adgang til dem i vores program, og få adgang til de properties, de variabler, som der repræsenterer den. Og så har vi fået lavet den her operation,
og fået udskrevet den. Så vi er rigtig godt på vej nu. Vi mangler bare at få gjort det samme i de andre metoder, og så at få lagt resultatet ud i denne her boks. Det sidste laver vi færdig i den næste video, hvor vi færdiggør vores lommeregnerprogram. I hvert fald til det punkt, som vi havde forventet, vi skulle. Så vi ses i den næste video.